Hvad der YouTube, velkommen til den her video, hvor jeg gerne vil vise jer, hvordan en blue snowboard lyder, når man overhovedet ikke har pælt ved den, gjort noget som helst. Sådan har lyden standard. Lige nu har jeg popfilter på, og jeg vil teste alle tre modes med popfilter og uden popfilteret på. Lige nu er den på mode 1. Så vi kan lige prøve at skifte til mode 2. Nej, den er på mode 3 lige nu, fandt jeg ud af. Må skifte lige til mode 2. Det her, det er så mode 2. Den er sådan dæmpet, vil jeg sige. Ja. Vi skifter til mode 1. Det her, det er så mode 1. Og ja, sådan har lydet den. Jeg har min på mode 3. Nå, så vi prøver mode 3. Nu har jeg ikke popfilter på. Som jeg kan høre, så når jeg siger P, så kommer der nogle underlige lyde. Ja, det her det er i hvert fald mode 3 med uden popfilter. Skifte til mode 2. Det her det er mode 2 uden popfilter på. Ja, så mode 1. Så har vi skiftet til mode 1 uden popfilter på, som I nok ved, som jeg har sagt pænt mange gange nu. Men ja, som jeg kan høre, så popfilteret skifter lige sådan der. Popfilteret, det gør en væsentlig stor forskel. For eksempel når man siger P med popfilter og P uden popfilter. Så det, ja. Skal vi prøve at puste i mikrofonen med popfilter, uden popfilter. Så ja, det er i hvert fald det popfilteret gør. Men det var i hvert fald bare lige hurtigt den her video for mig af. Så ja, det er Blue Snowboard. Vi ses alle sammen. Hej hej.